Lille Hans, en sød lille folkemelodi, som man ikke kender komponisten til. Det er simpelthen en melodi, som bare er gået fra mund til mund, altså er sunget og danset og spillet fra mange, mange år tilbage, og stadigvæk i den i dag er kendt. Så jeg vil vise dig, hvordan du spiller den. Første figur er to fingre på A-streng. Husk at lave den her vandfald og komme ud til stopperen. Og også husk, at du skal have det her lille lufthul ned under tommeltotten herude. Så nu skulle jeg være på rette sted, så jeg sætter første og anden finger ned. Anden finger med mellemrum til første. Det er også den, vi kalder den høje anden finger. Og så starter den med at sige 2, 0, 0, 0. Og det gør den to gange. Så sådan her. Og igen. Så her kan du øve det her lille anden fingerhop. Altså at man hopper ned med to fingre på en gang. Så først sæt første ned og anden ned. Og mærk godt efter, hvordan de står. Og så lige hør. Den skal sige sådan her. Og hvis du stadigvæk er i tvivl, om den lyder rigtigt, så kan du lige høre den lille trappe op til. Og så er jeg parat. Se, så siger jeg 2 i nedstrøg. Løfter lige lidt op, ikke for højt, for jeg skal jo ned igen med to fingre. Hop ned. Sådan her. Det var den første del, og så kommer vi hen til den del, jeg også kalder første endelse. Den siger sådan her med første finger på A-streng. Og så over på E-streng. Du vipper lige over med buen her. Så hvor mange løbenoder er der her på første fingeren? Det var 4. Og så er det lige at vippe over på E og spille 2 gånoder. Det var endelse 1. Så efter endelse 1, så kommer det her sted, du kender igen. Jeg sætter to fingre på. Det er ligesom starten. Kommer igen. Og så skal du bare have endelse 2 med, som ligner lidt endelse 1, men er lidt anderledes stadigvæk. Så den siger sådan her. 1, 1, 1, 2 og 0 af. Så her har vi også 4 løbenoder, efterfulgt af 2 gånoder. Jeg siger lige først min fingersætning her, mens jeg spiller den med fingrene på gribebrættet uden buen. Så den siger sådan første finger på A. 1, 1, 1, 2, 0, 0. Og det gør jeg igen. 1, 1, 1, 2, 0, 0. Og så kan jeg prøve med buen. 1, 1, 1, 2, 0, 0. Sådan. Og så kunne vi godt lige give den sådan et lille pift. En glissando. Jeg kalder den også en glissando. Det er sådan, når vi ligesom glider lidt med fingrene op af strengen. Jeg ved ikke, om du har prøvet det før, men så kan du prøve det her nu. Jeg kalder den her glidelyd, den kalder jeg moo. Det lyder lidt ligesom en ko. Så jeg sætter første fingeren på min G-streng helt nede ved sadlen. Ikke som en normal første finger, men helt nede ved sadlen her på G. Og så med et nedstrøg, så når jeg starter med at spille nedstrøg, så glider min første finger lige op til første fingers plads. Og når førstefingeren er landet på førstefingerens plads, så fortsætter jeg bare med at stryge ind til, at min buearm ikke kan nå længere. Sådan. Og så er det et mue, der kommer ud af det. Så hvis du synes, det er lidt svært, så kan du lige i starten øve det, hvor du bare holder her med din violin og sætter din førstefinger helt ned til sadlen, trykker og glider, indtil du rammer førstefingeren normalt. Ja. Og så kan du prøve med buen. Mu.
Så nu spiller jeg hele melodien, og så viser jeg lige, hvordan du også kan bruge den her move-effekt. Der kommer også sådan lidt efterspil, som går meget hurtigt. Det lader du bare meget med spille. Og efter det, så kommer move. Nu kommer hele oplevelsen. 1, 2, 3, 4.